Hvis jeg gør sådan, så er jeg på. Ja. Og nu er jeg på. Det kan du også. Velkommen til. Velkommen til. Og i modsætning til, hvad vi plejer at gøre, når vi byder velkommen her, hvor vi ikke plejer at sige ret meget om dem, der skal optræde for os, så går der nu en halv times tid med at forklare, hvem Lene Andersen er. Og vi er altså nødt til at starte i 1843, fordi der skrev Søren Kierkegaard en bog, der hedder Enten Eller. Og i 2005 synes Lene, det var for meget. Og så skrev hun de her fire bind her, som hedder både og. Fem bind, både over mandag, både over tirsdag, onsdag, torsdag og fredag. Og dem har jeg aldrig fået læst, Lene, men alligevel så er de sjove at have, fordi der er noget historie i det. Og når Lene så står her, så er det også fordi, da de bøger var udkommet, så var medierne jo, så skulle de vide, hvad det var for en sviske, som kunne skrive bøger på den måde der, sådan, og så ligesom modsvare Søren Kierkegaard. Og så sad hun i Deadline, tror jeg, og kiggede mig ud, så jeg så det, så sagde jeg, hende skal vi have fat i. Og så kan jeg ikke huske, hvordan jeg fandt frem til det alene, men i hvert fald, så har vi haft mange kontakter siden, og der ligger nogle bøger her, der ligger også den lille julegave på bordet her. Det er jo H.C. Andersens grantræ, som Lene hun har omskrevet, eller rettere forklaret, hvad det er, vi egentlig laver, når vi fejrer jul. Men det kan I gå hjem og læse på. Og så var der for nogle år siden, nu kan jeg ikke, det er, skal vi sige, det er 5-6 år siden, 7 år siden. I 2010, der er der en ældre franskmand på godt 90, der skriver sådan en opsang til ungdommen i Frankrig. Og den blev der snakket rigtig meget om. Gør oprør, var hans opfordring. Og så gik der cirka 10 minutter, så havde Lene skrevet et svar på den. Ej, det gik måske en uge, men det var ikke ret meget længere. Og så skriver jeg har taget noget af det med, som jeg er blevet pakket på af Lene her, og det kan I gå op og kigge. Hun prøver også at konkurrere med højskolesangbogen. Hun har lavet en forening, der hedder Fremvirker. Det er en sangbog, der jeg tror, der er 10-12 sang i. Og så en anden, der er lidt ældre, der er kun en 3-4 sang i. Pointen er,
at det er Lenes egen tekst alt sammen, men det er melodier, hun har lånt. Og det kan du selv sige mere om, Lene, hvis det skal være. Så det tror jeg, det skal være det foredrag, jeg skal holde om Lene. Og så plejer vi at starte med en sang, men det ordner Lene, det sørger hun for. Velkommen, Lene. Tak, fordi du tog tog fra København op. Og vi glæder os. Tusind tak for invitationen, og dejligt at se jer alle sammen. Det er ganske rigtigt, vi har lavet en forening, der hedder Fremvirke, og den har en søsterorganisation, der hedder Nordic Bildung, og det betyder jo nordisk dannelse. Det er således, at på engelsk, der findes ordet dannelse ikke, og så må man gribe til det tyske ord Bildung, hvis man skal tale om dannelse, uden at komme sådan en alenlang forklaring på, hvad det er, man taler om. Og så spørger folk, hvad betyder det der Bildung, og så er man nødt til at give den alenlange forklaring alligevel. Min baggrund er, at jeg er civiløkonom en årgang, studeret teologi, men altså har skrevet bøger om fremtiden siden 2005. Og i Nordic Bildung, som så er en tænketank, der kigger vi på, hvad er det for en teknologisk udvikling, der er i gang, og det er det, jeg skal sige noget om et øjeblik. Det, der er vores sådan overordnede pointe, og grunden til, at det her oplæg, det har en overskrift, der hedder Grundtvig 2030, det er, at der hvor Grundtvig stod i sin tid og så ud på, hvad der skete i verden, hvad der var af opbrud derude. Han var 6 år gammel, da den franske revolution fandt sted, og hvor rygterne eller nyhederne om det her forfærdelige blodbad bagefter nåede til Danmark, og man var rædselsslagen over, om noget lignende kunne ske her. Der begynder Grundtvig så, inspireret af de tyske Bildung-filosofer, at tænke på folkeoplysning, fordi hvordan får man løftet en almue ud af en almuebevidsthed og ind i et moderne industrisamfund som myndige borgere, og det er så der, han opfinder folkeoplysningen. Og det kan man kalde folkeoplysningen 1.0. Senere så kommer så Georg Brandes og kulturradikalismen, som ikke er en oplysningsbevægelse som sådan, men man kan kalde den folkeoplysning 2.0, fordi den beskæftiger sig med den er det moderne gennembrud, det er simpelthen et spørgsmål om at forstå verden på en anden måde. De gamle traditioner bliver hældt ud af vinduet, eller ned af brættet, eller hvad man kalder det, af Poul Henningsen og Georg Brandes og andre. Og det ruskede op både i borgerskab og bondestand og alle mulige andre. Og nu står vi så selv i en kæmpe transition af ny teknologisk udvikling, af globalisering, af migration, af klimaforandringer, og listen er meget, meget lang. Og det er vi nødt til at forholde os til. Og ligesom Grundtvig i sin tid tænkte over, hvordan kan vi sørge for, at alle forstår, hvad der sker, at de bliver ved med, eller kan blive myndige borgere i den her nye tid, så står vi også i en situation, hvor vi må sige, hvordan kan vi alle sammen være og blive ved med at være myndige borgere i den tid, vi befinder os i. Og derfor så har vi givet det undertitlen her, hvordan skaber vi muligheder og mening for alle i det 21. århundrede med de udfordringer, vi står overfor. Den programtekst, I forhåbentlig har læst, og det er derfor, I dukket op, den siger noget om den teknologiske udvikling, hvad det gør ved os som mennesker og vores sociale relationer, og det er noget af det, som vi skal tale om her. Men som sagt, så har vi tænketanken, det er Nordic Bildung. Fremvirke er vores folkelige forening, hvor vi laver arrangementer som for eksempel det her, og derfor er jeg glad for, at jeg på vegne af Fremvirke har fået lov til at komme herop i dag. Og det, som vi så skal nu, det er, at vi skal synge en af de her sange fra Fremvirkes sangbog. Og jeg har fået at vide, at pianisten kan så ikke spille til, men I kender med garanti alle sammen melodien. Den går nemlig på, I kan få min sofacykel, når jeg dør. Og sangen hedder, som I kan se, I kan få min Twitter-konto, når jeg dør. Og nu slukker jeg så for mikrofonen, fordi vi transmitterer til hele kloden heroppe fra Søtrup i aften. Og jeg vil meget gerne synge for, men jeg synes alligevel ikke, jeg vil gøre det med mikrofonen tændt. Så jeg håber, at I vil synge med, og så hele verden derude kan høre, hvor fantastisk vi har det her oppe. Så nu slukker jeg og synger for. Og der er 6 eller 8 vers, jeg kan ikke huske det, men jeg lover, at den holder op på et tidspunkt. Så I kan få min Twitter-konto, når jeg dør. Så kan venner og familie gå og skrive min sidste vilje. I kan få min Twitter-konto, når jeg dør. I kan få min LinkedIn-konto, når jeg dør.
ikke få min LinkedIn-konto, når jeg dør. Der står, at jeg har præsteret det, som er blevet balsameret. I kan få min LinkedIn-konto, når jeg dør. I kan få min Facebook-konto, når jeg dør. I kan få min Facebook-konto, når jeg dør. De har scannet mine baner og kan gennemføre mine planer. I kan få min Facebook-konto, når jeg dør. I kan få min Tinder-konto, når jeg dør. I kan få min Tinder-konto, når jeg dør. Alle dem, jeg sagde, jeg spurgte, de var alle lille koret. I kan få min Tinder-konto, når jeg dør. I kan læse mine Gmails, når jeg dør. I kan læse mine Gmails, når jeg dør. Ved at smage lidt og taste, kan de sprede som min aske. I kan læse mine Gmails, når jeg dør. I kan lægge mig i skyen, når jeg dør. I kan lægge mig i skyen, når jeg dør. Søg jeg selv af under mulle, kan jeg række mit hjerte fulde. I kan lægge mig i skyen, når jeg dør. Jeg synes, vi skal give jer selv en hånd. Ja, så det er en af sangene fra Fremvirkes sangbog, og hver gang jeg, og måske ikke hver gang jeg er ude at køre tog, men hvis jeg sidder og ikke sådan helt ved, hvad jeg skal lave, så kan jeg godt finde på at lave sådan en ny fællessang. Der kommer også en igen senere. Bare lige for også at sige noget om min interesse for folkeoplysning, og hvorfor jeg har engageret mig så meget i det her. I 2017, fra 15 til 17, der skrev jeg den her bog, der hedder The Nordic Secret, og som handler om folkeoplysningen, som simpelthen er vores nordiske hemmelighed. Og jeg udviklede den sammen med en svensker, men jeg brugte 2 år på at researche og skrive den, og jeg skal ikke gå meget i dybden med den, men bare for at sige, at det projekt, som Grundtvig satte i gang, og som det var Kold, Christen Kold, der i virkeligheden formåede at få lavet den rette løsning på. Rødding Højskole åbnede i 1844, og det var for dyrt, og det var 2-årigt program, og ham præsten, der var højskoleforstander, han boede sådan et kæmpestort hus for sig selv. Christen Kold, han fandt ud af, at han skulle bare købe et bondehus og flytte ind med de der bønderkale, og så begyndte han at læse historier for dem, og når han havde deres opmærksomhed, så lod han dem stille spørgsmål, og så var de engageret, og det var så meget radikalt for bønderknolde dengang, at der var nogen, der lod dem stille spørgsmål, eller at man overhovedet stillede dem spørgsmål også, som de kunne svare på. Og ud af det så, baggrunden af det har jeg så skrevet dels en bog om fremtiden, der hedder Metamodernitet, vil jeg ikke gå så meget ind i, men den her om dannelse er en sådan lidt meget kortere udgave af The Nordic Secret. Og så det er min baggrund for at sige, at det her med folkeoplysning, det rykker altså, og det gør en forskel. Og apropos spørgsmål, ikke nødvendigvis bønderkæle, men i hvert fald apropos spørgsmål, så vil jeg gerne lige bede jer ude ved bordene, meget gerne tage det stykke papir, der ligger der, vende det om, hvis I har en pen, og så lige bruge 2 minutter på at tænke over og skrive ned, hvad er de 10 vigtigste ting, vi skal bevare og have med os ind i fremtiden. Og det må I meget gerne lige diskutere med sidemanden. I får 2 minutter til det. I behøver ikke, og kan man sige, I kommer nok ikke til sådan at finde de 10 vigtigste ting, men 10 ting, som det er vigtigt, at vi ikke mister i de her store forandringer, der finder sted. Så I får lige 2 minutter til det. Thank you.
Ja, selvfølgelig gør man det. Men der skal det jo ikke engang bo. Det skal jo have en karakter, ikke? Og bo i en ja. Lad os høre, hvad der er vigtigt. Vil I komme med et bud? 2-3 stykker måske? Frihed, demokrati, ytringsfrihed, tolerance. I det hele taget kunne man plukke ud af de 17 verdensmål og finde 10 vigtige ting i dem. Frihed, ytringsfrihed, tolerance. Ja, de er gode. Ja. Vi går herover. Der tænkte man i nogle meget andre retninger. Jeg synes, det lød interessant. Hvad siger I? Ja, vi siger den danske sang. Ja. Og så har vi frikadeller i anførselstegn. Ja. Det vil sige vores madlavning. Ja. Vores gammeldags madlavning. Og så skal vi beholde dialekter. Og dialekter? Ja. Ja. Og så skal vi værne om naturen, men det er jo op i tiden. Ja. Og så skal vi have tillid til hinanden. Og tillid. Vi hopper over til det næste bord her og hører, hvad jeg synes, de er gode alle sammen. Ja? Ja, vi har skrevet, at vi skal bevare respekten for hinanden. Og vi skal bevare kloden i en god stand. Og så skal vi bevare troen på, at det også kan lade sig gøre. Og vi skal bevare troen på, at det også kan lade sig gøre. Skal vi lige tage et enkelt bord til her? Så, eller to måske. Okay. Vi har tilliden som det øverste. Og fællesskabsfølelse, og så almen dannelse. Så har vi foreningsliv i Danmark, oplysning, så uddannelsessnobberi er lysende for de lærte blot. Så jeg går ikke ud fra, at vi skal bevare uddannelsessnobberiet, men vi skal gøre et eller andet ved det i hvert fald, og lyset til alle. Ja. Fællesskab, venskab, demokrati, fred, tro på muligheder, og almen dannelse. Fantastisk. Tusind tak, skal jeg. Nu når vi så ikke lige hele vejen rundt, men jeg er sikker på, at der ved de andre borde også er nogle gode bud. Jeg hørte også ytringsfrihed nede fra de sidste rækker. Så ja, der er virkelig ting, der er vigtige at have med os ind i fremtiden. Jeg ud fra, at alle kan huske de her. Og i dag, der har vi sådan en i lommen, der har det hele. Og det har selvfølgelig en række fantastiske konsekvenser, blandt andet, at der er en masse råmaterialer, som ikke behøver at blive hentet ud af jorden og transporteret rundt med lastbil og bruge en hel masse energi til, at vi alle sammen både kan have et stort videokamera og en båndoptager og en bærbar computer og alle mulige andre ting. Jeg har sikkert også stadigvæk en bærbar computer. Men den her telefon, som vi har i lommen, den kan alt det her. Den kan også så meget andet. Der er, man slipper også for at køre rundt med sådan en krak, hvad hedder det, vejviser papirbog i bilen. Så har man sådan en GPS, det taler jeg med Hans om på vej herover, og nu er der ingen af os, der kan finde ud af at finde vej mere. Så fordi vi er vant til at kigge på de her devices, de her instrumenter, vi har i lommen. Og det er så en af de andre konsekvenser.
Og en af de konsekvenser, som man måske ikke tænker så meget over ved de her digitale medier og platforme, det er, at vi har jo så den her gammeldags opfattelse af, at når jeg så har købt en ting, en båndoptager, et kamera, eller hvad det nu måtte være, en mobiltelefon, så ejer jeg det, der er i den. Men sådan er det jo ikke. I hvert fald ikke med det alt sammen. Fordi hvis man henter musik ind, eller videoer, så ejer man dem jo ikke. Og selv hvis man faktisk køber et album, det der i gamle dage hed en grammofonplade, og har 12 stykker musik, eller en hel symfoni, eller en opera, eller hvad det nu måtte være, på sin mobiltelefon, og kan gå og lytte til den, så har man i virkeligheden kun købt retten til at have den på sin telefon, indtil aftalen bliver lavet om. Og et af de konkrete eksempler, jeg har på, hvordan magtforholdet så skifter mellem os som forbrugere og dem, der laver denne her elektronik, og det indhold, vi lægger på dem, det er, at jeg for nogle år siden købte en Kindle, altså Amazons e-bogs læser, og den købte jeg kontant, jeg tog den med hjem. Jeg begyndte at downloade bøger og magasiner fra Amazon. Og på et tidspunkt, hvor jeg var ude at rejse i længere tid, så kunne jeg så se i danske aviser, at de her Kindles, som var købt før en vis dato, de skulle opdateres inden en anden dato, og hvis ikke de blev opdateret inden det, så ville den her Kindle ikke fungere mere. Og jeg kom jo ikke hjem før den her dato, der stod i avisen, og tænkte, så må jeg skynde mig at få den sat i stikkontakten og lave den her opdatering. Men rigtig nok, den har aldrig virket siden. Så Amazon har simpelthen slukket for en fysisk elektronisk ting, som jeg har købt og betalt med mine egne penge, og hvor jeg regnede med, at den her ejer jeg. Det havde jeg så stadigvæk gjort, hvis jeg havde været hjemme og kunne opdatere den her Kindle, men det kunne jeg så ikke. Og på samme måde, så kan alt det, man henter ind elektronisk på sine telefoner, det kan også, det er jo ikke blot bøger eller magasiner eller musik eller film og video og spil for den sags skyld. Det kan også være selve softwaret, altså selve funktionen, som producenten ejer, og hvor man kan risikere, at de går ind og piller i indholdet. Og hvis man har læst sådan noget som den her klassiker 1984, hvor der er sådan et sandhedsministerium, der går ind og retter i alle de tekster og fjerner det, der ikke længere er politisk korrekt, så har man nu muligheden for elektronisk, og det er en af de skræmmende ting med Google, blandt andet, og mange af de her elektroniske arkiver over vores kulturarv, vores litteratur osv., mulighed for at kunne gå ind i originalteksterne og bare altså rette i dem og ændre dem til en politisk korrekt version. Og i modsætning til det her fysiske bibliotek, hvor man har bøgerne stående, og hvor man kan se, om der er revet sider ud, eller nogen, der har prøvet at strege over, så er det for lægpersonen krop umuligt at finde ud af, om der er blevet rettet i de dokumenter, der er derude. Og der er mange andre ting i pipelinen, som det hedder, med muligheder her. Så det er nogle af de ting, der forandrer sig. Men det er jo ikke kun den digitale verden, der er nogle af de teknologier, som er på vej. Der er mange sådan store enkeltteknologier, som har hver deres sæt af konsekvenser. Og de fire af dem, det er bioteknologi, informationsteknologi, nanoteknologi og kognitiv teknologier. Og normalt så går de under navnet NBIC, altså Nano, Bio, Information og Kognitive Teknologier. Jeg har så vendt det rundt og kaldt det Bio, Info, Nano og Kognitive Teknologier, så man kan sige BINK. Så kan man tale om en BINK-økonomi, man kan tale om en BINK-fremtid, man kan tale om et BINK-samfund, ligesom vi taler om en stenalder, eller et stenaldersamfund, eller en stenalderøkonomi, jernalderøkonomi osv. Det bliver sådan lidt mere mundret. For bioteknologien, der arbejder man med gener, som jo er byggestenene i vores DNA. I informationsteknologien, der arbejder man med bits, altså informationsenheder, som er enten 1 eller 0, tændt eller slukket. I nanoteknologien, hvor mange ved, hvor lang en nanometer er? Jeg hører nogle tal derude. Er der nogen, der ved, hvor lang? Ja, hvad? Det er nemlig en milliardedel meter. Det er fuldstændig korrekt.
Så det er 1 i minus 9 meter. Der er 9 nuller og så et ettal efter kommet. Det er en milliardedel meter. Er du fysiklærer, eller? Nej, det er flot. Så ved du så også, at lyset, I har alle sammen fulgt med i fysiktimerne, ikke også? Godt. Du ved også, at lyset, det går i bølger. Ja, det gør lyd i øvrigt også, og havet og så videre. Hvad kalder man afstanden mellem bølgetoppene? Ja. Det er bølgelængden, det er nemlig lige præcis, hvad det er. Er der nogen, der ved, hvor lang bølgelængden er i det synlige lys? Den er et sted mellem 300 og 700 nanometer. Så det er meget, meget småt, når man laver nanoteknologi. Og så er der, de kognitive teknologier. Og hvordan ser det så ud i dag? Hvad er det, man konkret taler om med de her fire teknologier? Hvis vi tager sådan noget som bioteknologien, så er man i dag nået dertil, at man laver hakkekød til konsumtion. Jeg ved ikke, om det er en forretning endnu, men for omkring 10 år siden, der tog man for første gang en enkelt celle fra en ko, en muskel i en ko, og groede flere og flere af dem i en petriskål, og da de så havde groet længe nok i et vækstmedie, så havde man så 200 gram oksekød, der var dyrket fra en celle, og den kostede, jeg mener, det var omkring 1 million euro, og så blev den spist under stor mediebevågenhed og stegte uden salt og peber, fordi man skulle være sikker på, at hvad det var, man kunne smage, når man så smagte den. I mellemtiden er prisen kommet ned, og nu er der simpelthen en industri, hvor man forsøger at lave forskellige altså kød, og lave det som sådan en rigtig sammenhængende bøf eller sådan steak. Jeg vil sige, det er for dyrt og for kompliceret. Men til hakkekød kan det efterhånden komme så tæt eller så langt ned i pris, at det kan betale sig, og så behøver man faktisk ikke alle de der dyr. Så kan man bare gro hakkekødet, og det er især sådan noget som kyllingkød, svinekød og oksekød. Så når I taler om frikadellerne derovre, så er der absolut mulighed for, at den der flæskefars er taget fra et svin, og så dyrket i nogle beholdere, og så kan man faktisk ikke smage, at det skulle være anderledes end det, der er fra en rigtig gris, så hvis man bare putter lidt løg og mel og æg osv. i, så bliver det sikkert ganske udmærket frikadeller. Så det her er på vej, og de fleste af jer har sikkert også bemærket, at der i kølediskene rundt omkring er en masse alternativer til kød, som er meget tæt på hakkekød, men som altså er lavet af planter. Så den her bioteknologi, udover at man kan gensplejse og designe gener, så kan man altså også klone, og det er så det, man har gjort her, klone celler og skabe mere væv af samme slags. Man kan også klone på den måde, at man tager en enkelt celle, gør den til en stamcelle, putter den ind i et æg, putter den ind i en livmor, ind i et eller andet dyr, og så får man, det kunne være et menneske, vi er også en slags dyr, og så får man en individ, der er en identisk kopi af den, man tog den oprindelige celle fra. Så det er nogle af de ting, man arbejder med i bioteknologien. Og det vender jo fuldstændig op og ned på nogle forventninger, vi har til, hvad det vil sige at være menneske, nogle forventninger til, hvad det vil sige at være en hakkebøf, og en hel masse spørgsmål rejser det i forhold til, hvem ejer så de her teknologier, hvem ejer retten til at producere det, og hvad er det for nogle sikkerhedsmekanismer, der skal være i forhold til det her. En af de ting, der også er fantastisk ved det her, det er, at hvis hele den kinesiske befolkning og hele Afrika for eksempel gerne vil have lige så stort et kødforbrug, som vi har i Vesten, så er det faktisk muligt at gro det her på et tidspunkt, så man ikke behøver at have køer og grise og får og hele Jens Hansens bondegård gående derude og lukke CO2 ud i atmosfæren. Så der er store perspektiver i det her, men der er selvfølgelig også store udfordringer i forhold til både at få det til at lykkes, og til at få bygget nye industrier op, og forsyningskæder osv. Så er der det her med, så det var bioteknologien i lidt mere detaljeret, hvor det er på vej hen. Så er der den her informationsteknologi, nu man nævnte jeg, eller viste jeg mobiltelefonen før. Men der er jo også alle de andre ting, hvor man måske ikke tænker over, at der kan sidde sensorer, eller hvor vi kan komme på det, der hedder Internet of Things. Og helt til højre, der er sådan en Tide, det er et amerikansk vaskepulvermærke,
Og det fungerer på den her lille dims, det fungerer på den måde, at når man er ved at løbe tør for vaskepulver, så trykker man bare på knappen, så ved Amazon, at nu skal der sendes vaskepulver ud til den her kunde. Men det kan også være endnu mere avanceret, så man har en elektrisk tandbørste, og så kan man faktisk godt forestille sig, at de her børstedimser, at hver af dem var sådan en sensor eller en nanoteknologi, der måler, hvad har vi af bakterier i munden i dag, hvad er der nogle sygdomme på vej, er der noget cancer, er der et eller andet, og som så sender en besked til mobiltelefonen, her kan man se et billede her, og så går det måske videre til forsikringsselskabet, og så har vi balladen. Fordi så vil forsikringsselskabet sikkert også gerne sige et eller andet om, hvor man, hvad for noget medicin man skal tage. Så vi har masser af ting på vej. Det her, det var så det her med lyset og bølgelængden, det er så nanoteknologien, og så kommer vi over til det her med de kognitive teknologier. Og der er sådan en som Elon Musk, der har lavet en virksomhed, der hedder Neuralink, og han er i gang med at studere, hvordan kan man lave chips, der kan sættes ind i hjernen. Dels så man for eksempel kan kurere blindhed, eller man kan kurere noget, altså forskellige andre sygdomme, der har med hjernen at gøre. Men man kan også så styre, hvad hjernen gør, eller aflæse, hvad hjernen gør. Blandt andet så har han lavet et eksperiment, og videoen ligger på YouTube, selvfølgelig gør den det, med at sætte en chip ind i en bavian, som spiller et computerspil. Og når bavianen så, det der gamle pingpongspil, som kørte i 80'erne med sådan en hvid prik, der kører op og ned. Og det er sådan, det er fint bavianniveau, ikke? Og så, når den rammer, så får den sådan en belønning af noget juice, der kommer ud af et rør, og bavianer kan så godt, rigtig godt lide det her juice og blive ved med at spille. Og så den får en belønning, og efterhånden så har chippen lært, hvad er det for nogle hjerneceller, der styrer hånden, hvad er det for nogle hjerneceller, der aflæser, og på et tidspunkt så er chippen simpelthen nået dertil, at bavianen bare kan sidde og sutte på det der rør, uden at røre ved joysticket, og med hjernen kan styre det her spil. Så langt er den her teknologi ved at være der, og det her det er så hjemmesiden for det her Neuralink, som Elon Musk er i gang med, og der kan I så selv gå ind og læse videre. Så der er ved at komme sådan et interface mellem vores fysiske nerveceller og det her internet af forskellige art. En af de ting, som allerede findes, det er for eksempel sådan nogle proteser, som er koblet direkte op på vores nervesystem, og som samarbejder med vores krop. Så alle, der har en pacemaker for den tages skyld, er jo i et eller andet omfang også en del af den her teknologi, men på et mere rudimentært niveau end det her, hvor man er inde og lave forbindelse til hjernen med nogle chips. Så det er noget af det, der er i pipeline, og som vi selvfølgelig er nødt til at forholde os til. Jeg kunne godt tænke på at vide, hvad har man for eksempel af antivirusprogram, hvis man får sat sådan en chip i hjernen. Findes der en firewall, sådan, så der ikke er nogen, der kan hacke ens tanker, eller overtage ens arme og ben, eller noget i den retning. Jeg ved ikke, hvor avanceret tankegangen er, men det er selvfølgelig nogle af de ting, man er nødt til at forholde sig til, hvis man skal have en chip i hjernen. Så de her fire teknologier, de har virkelig mange perspektiver, og når man ser på dem alle fire nede i nanoniveau, helt nede på det her niveau, så siger man, at de konvergerer på nanoniveau, og det er faktisk svært at sige, taler vi nu om bioteknologi, taler vi om nanoteknologi, taler vi om informationsteknologi eller kognitiv teknologier, hvis man i virkeligheden er inde og pille ved de enkelte hjerneceller og koble dem sammen med noget teknologi. Fordi det er nede i nanostørrelse, at det foregår. Så det er nogle af de ting, som er derude, og det som jeg så har skrevet i midten her, det er 3D, fordi der hvor man er i dag, det er, at man faktisk har printere, 3D-printere, der kan printe ud atom for atom. Og så kan man jo sådan set printe hvad som helst, og man kan også i princippet printe en DNA-streng og sætte de aminosyre på, og så gør det til noget DNA. I princippet kunne man også printe resten af cellen, og så kan man, hvis man printer noget, der kan overleve, sige, at man har printet 4D, altså at man har printet kunstigt liv, der kan fortsætte og forandre sig over tid.
Og hvor langt man er nået med det her, det kan jeg ikke finde ud af, og det er et stykke tid siden, jeg har prøvet at finde ud af det. Så jeg vil bare sige, at det er på vej, der findes tankerne derude, og en af dem, der er meget optaget af det her fremtidsmusik, det er ham, der hedder Ray Kurzweil, og har startet Singularity University, som ikke er et universitet, men som er en, man kalder det en tænketank eller konsulentfirma, og som er meget optaget af blandt andet at kunne få lagret al sin personlige erfaring og få den ført over i cyberspace og så få et evigt liv der, når teknologien er klar. Ja, så der er mange spændende folk derude, der arbejder med det her, og når man så først har printet det her ud med 4D, så kan man faktisk bare på et eller andet tidspunkt gå ind på Amazon og bestille det. Amazon har en idé om, at alt skal kunne leveres overalt inden for en halv time, og det gør de så med sportssko og bøger og forskellige andre ting. De har ikke, mig bekendt, fået lov at bruge droner endnu på grund af luftfartsmyndighederne i USA, men de har teknologien til at gøre det, og så kan man sådan set sagtens forestille sig sådan en fuldautomatiseret 3D-printende fabrik, der bare står og printer ting ud, og så kommer der droner og henter det op og flyver det ud til folk og leverer det inden for en halv times tid. Det vil tage lidt tid, det vil tage nogle investeringer, men det er ikke uladsiggørligt, og det er på vej. Så det er nogle af de ting, som er i pipeline derude. Og det er vi så nødt til at forholde os til, og vi er nødt til at forholde os til det i forhold til de her ting, som vi rigtig gerne vil have med ind i fremtiden, af de ting, som vi synes er vigtige at have med. Der var ikke nogen, der sagde arbejdspladser, i hvert fald blandt dem, jeg spurgte. Så det er nogle af de ting, vi skal finde ud af. Hvordan skal vi få en økonomi til at fungere for os alle sammen, når det her ser sådan ud? Og en af de ting, som så, nu nævnte jeg Grundtvig tidligere med den franske revolution, det som man jo så har set op gennem historien, når der har været de her store teknologiske skift, specielt i forhold til kommunikationsteknologierne, som jeg har 5 eksempler på her, pennefjeren, Gutenbergs trykpresse, radioen, alt det der isenkram, vi så før, og mobiltelefonen, det er jo så, at når der kommer en af de her nye kommunikationsteknologier, så ændres for det første antallet af mennesker, man kan nå, og hvor hurtigt man kan nå dem. Det vil sige, hvem kan man sende beskeder til, hvem kan man manipulere, hvem kan man sende symboler ud til og påvirke. Antallet af mennesker, hurtigheden, men det ændrer så også nogle magtforhold og nogle ejerskabsforhold, fordi hvem ejer det her, hvem har uddannelsen til at benytte sig af det, og hvem har adgang til at sende beskederne ud. Og dengang det var papir og blæk, der var det en bestemt gruppe, som så havde fået noget uddannelse. Der sad en masse munke og skrev manuskripter i hånden. Så kom Gutenbergs trykpresse, og så kunne man lige pludselig trykke bibler. Vi har en reformation, vi har en renaissance, vi har en oplysningstid, så der er simpelthen en kommunikationseksplosion. Og så kommer radioen og ændrer på spillereglerne igen. Og det gør så også alt det andet isenkram. Det, der er min pointe her, det er, at al den lovgivning, vi har, alle de institutioner, vi har, alt det, vi har lært i skolen, det er bygget på den teknologi, der er inden for den grønne kasse her. Og det er det, vi kan regulere, og det er det, vores nationalstater er i stand til at bygge retsstat rundt omkring. Og det er det, som retsstaten og demokratiet, som vi kender det, er vokset ud af. I overgangen mellem de her teknologier, der havde vi i kølvandet på trykpressen 100-årskrigen og 30-årskrigen og også den franske revolution senere, og så havde vi i øvrigt også i en eller anden omfang kan man så godt sige, at første verdenskrig kommer også ind, og så har vi en herre med et overskæg nede i Tyskland, som spiller på den der radio nærmest som et instrument og får jo simpelthen forført folk til at begå uhyrligheder. Og det var det samme man så i Rwanda med folkedrabet der, at man kan bruge de her medier til simpelthen at opildne folk, især hvis der ikke har været en uddannelse og folkeoplysning inden, der har vaccineret folk mod at hoppe på hvad som helst. Overgangen fra radioen til det her isenkram, den havde så, eller det her isenkram til højre, havde så den effekt, at blandt andet Sovjetunionen faldt fra hinanden. Så man kan altså også bruge de her teknologier til folkeligt oprør, til at tage magten fra de her magthavere, og ændre på verden til det bedre. Og derfor så er spørgsmålet, hvad gør vi så med de her nye teknologier, som vi har i lommen nu? Regulerer vi dem? Beslutter vi aktivt, hvordan vi gerne vil have dem? Hvem der skal eje indholdet?
hvor de, hvad hedder det, hvad vi betaler for, hvad vi ikke betaler for. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der nogensinde har læst alle de der kontrakter, aftaler igennem, hvor man nede i højre hjørne kan klikke, jeg accepterer, giv mig så min musik, eller lad mig nu bare komme på Facebook, spar mig for alt det der juristsnak, klik. De færreste af os ved faktisk, hvad det er, vi har sagt ja til. Og det er jo så en af konsekvenserne af de her teknologier. Og en anden konsekvens er, at vi aner ikke, hvem der kigger med. Vi ved det simpelthen ikke. Og det er immer væk et problem. Nu har jeg så også sat nogle myndigheder ind, PET for den sags skyld. Der findes alle mulige rygter, men der findes altså også det, der er dokumenteret. Og vi er faktisk som borgere på herrens mark. EU gør en kæmpe indsats. Der er i dag, taler man om, at der ligesom er tre fremtider eller tre scenarier for den her teknologiske udvikling. Den ene, det er der, hvor markedet styrer, og det er i USA, og der vil folk gerne have alle de her overvågningsteknologier, eller alle de her teknologier, fordi det er nemt og bekvemt, og man kan få en masse fede oplevelser. Det er fuldstændig korrekt, men vi har en overvågningskapitalisme. Så er der i Kina, hvor det er staten, der går ind og siger, smukt, vi styrer det hele, så kan vi vide alt om alle borgere, vi kan tappe alle mulige informationer om, hvad de skriver på sociale medier, hvornår de betaler deres regninger, om de gør det til tiden eller ej. Og så er der den europæiske, som nok i virkeligheden er den, der har det stærkeste demokratiske sigte i øjeblikket, hvor man prøver at regulere sig ud af det her, og hvor, der kan vi godt være lidt glade for Margrethe Vestager, at vi simpelthen som EU har så mange markedsmæssige, pengemæssige ressourcer, at vi kan gå ind og lave spilleregler, som tech-giganterne lytter efter. Det er en kamp. De gør det ikke glad og gerne. Ikke dem alle sammen, men der er faktisk også folk i de her forskellige tech-firmaer, som siger, please, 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 vil I ikke nok lave nogle regulering, noget regulering, sådan så vi har nogle regler at spille efter, fordi så bliver konkurrencen fair. Og det er i virkeligheden det samme, man har hørt fra bilproducenter og andre, som oprindeligt svinede en masse, hvor industrien går ind og siger, at vi ikke nok regulerer det her, fordi så kan vi lave grønnere produkter, uden at det bliver ødelæggende for vores konkurrenceevne. Så det her, det kan faktisk godt ændres politisk, men vi skal virkelig ville det, og vi skal have nogle politikere, der engagerer sig i det. I Kina, der har man gjort den her overvågning, forsøgt at sætte i system, og blandt andet så har man det, der hedder Sesam-point, eller Sesame Credits. Der er to systemer. Det ene er statens, og det andet det er det her kinesiske firma, der hedder Alibaba. Og når man har downloadet den her app, eller den, enten den fra Alibaba eller den fra staten, så får man point alt efter sin adfærd. Det er lidt ligesom de der frequent flyer miles, som vi får, når man flyver tilstrækkeligt meget, eller hvis man går ned i en eller anden, hvad hedder det, café og får sådan et stempel, og så hver gang, når man har fået 10 stempler, så får man en gratis kop kaffe eller noget i den retning. Her der er det bare på mobiltelefonen, at man får point for alle mulige ting. Og jeg har ikke været i Kina, jeg har ikke downloadet nogen af de her ting på min mobil, håber jeg. Så jeg ved ikke, hvordan de virker, jeg kan heller ikke kinesisk, men noget af det, der findes i hvert fald det ene af de her to systemer, jeg ved heller ikke, hvilket et der er i hvilket system, det er, at hvis man betaler sine regninger til tiden, så får man pluspoint. Hvis man skriver de forkerte ord på sociale medier, så får man minuspoint. Hvis man går over for rødt lys på gaden, er der også nogen, der siger, at man får plus, hvad hedder det, minuspoint, fordi der sidder kameraer, der har ansigtsgenkendelse, sådan, så man kan se, hvem det er, der går over gaden, og det skulle i så fald være forbundet til mobiltelefonerne og ens konto på de her sociale medier. Der er også nogen, der siger, at de ikke har kunne få det til at fungere. Der har også på et tidspunkt været nyheder om, at man fik minuspoint, hvis man brugte for meget toiletpapir. Så der er, altså der er massive overvågningsmuligheder i det her. Og blandt andet så er der også i et af systemerne, hvor man simpelthen får minuspoint, hvis man så har de forkerte venner, som har få point. Og det vil sige, at det bliver sådan en udgrænsning af dem, der har de forkerte holdninger, og ikke kan finde ud af at betale deres regninger til tiden. Og i det hele taget så er der, hvis det lykkes at koble det op på kamera med ansigtsgenkendelse, jo simpelthen den totale overvågning, og der findes allerede i dag
også i Kina en hjernescanner, som sidder i en hjelm eller en hat, som man kan give til togfører og lastbilchauffører osv., som kan holde øje med, om de er ved at være trætte, om de er godt humør, fuld af energi osv., sådan så man kan måle, om det nu er tid til at have en pause, at man ligesom skulle lave noget andet, eller gå hjem og sove til en middagslur eller noget retning, fordi så bliver trafikken mere sikker, og de kan koncentrere sig om deres arbejde. Og det har selvfølgelig alle mulige gode hensigter. Spørgsmålet er bare, hvor fedt det er i længden, at hver gang man går på arbejde, så er man nødt til at tage en hjelm eller en hat på, hvor staten eller arbejdsgiveren kan følge med i, hvordan man har det sådan psykisk og følelsesmæssigt. Så det er nogle af de ting, der findes derude. Det var Kina. Så er der det store, dejlige marked og vores allesammens økonomi. Og her kan man sige, fordelen ved at have talt om det her i så mange år, det er, at jeg faktisk har meget gammelt datamateriale. Og her, det er 2014, jeg har kigget på de største økonomier i verden. Og det her, det er BNP i milliarder US dollars i 2014, og jeg har hentet tallene på Wikipedia. Og der kan man så se, de nordiske lande til sammen faktisk har en ret stor økonomi. Vi er noget med verdens 10. eller 12. største økonomi. Den europæiske union er den største økonomi i verden. Men hvis man så i 2014 lagde de største virksomheder ind for at sige, hvor meget økonomiske muskel har de her nationalstater så i forhold til de store virksomheder. Hvis man så kigger på omsætningen i de største virksomheder, så vil man se, at Walmart, det er en amerikansk supermarkedskæde, at den faktisk har en årsomsætning, der er næsten lige så stor som Norges årlige BNP. Og lad mig lige minde om, at Norge har en oliefond. Og det vil sige, at det er rigtig mange penge, det her privatejede amerikanske supermarked har i omløb per år. Selvfølgelig kan man ikke en til en sammenligne et lands BNP med en virksomheds omsætning, men det siger noget om styrkeforholdet i det her marked, vi alle sammen befinder os i. Og hvis man så tager markedsværdien, så ryger Apple op og faktisk har, jeg kan ikke huske, hvilket kvartal det er, men det har en markedsværdi, der er større end Sveriges BNP. Altså, det er virkelig mange penge og virkelig meget magt, og derfor så er der selvfølgelig nationalstater, som synes, ej, det kunne godt nok lige være lækkert at få sådan et stort tech-firma til at placere alle deres server et eller andet sted i Jylland, sådan så vi kan bare beskatte dem en lille bit smule af alle de der rigtig mange dejlige penge, uden at vi så lige tænker over, hvor vi så skal skaffe al den strøm fra, som alle de her server så skal bruge, og et eller andet sted skal den jo komme fra, og det er så formentlig også andre, der skal betale højere energipriser på et eller andet tidspunkt, men det har man så måske, jeg ved ikke, om de har indkalkuleret det. Det korte og lange er, at de her firmaer jo har en helt anden form for forhandlingskraft over for nationalstater, når styrkeforholdet ser sådan her ud, og nu har jeg så lige lagt de nordiske lande ind, så man kan se dem lidt tydeligere. Men det her, det er jo så bare de, kan man sige, beløbende i 2014. Spørgsmålet er så, hvordan vækstraterne ser ud. Hvordan ser udviklingen i det her ud? Og der er jo ikke en nationalstat, der ikke gerne vil give både deres højre arm og deres bedstemor og alt muligt andet, for at have en årlig vækst i BNP på 3%. Det er der så de færreste, der har i dag. Vi har klemt arbejdsstyrken til sidste svedsdråbe, og derfor så ligger den måske på 1-2% i stigning, hvis vi er heldige, hvis ikke den er negativ. Men så kigger på de nordiske lande, og de nordiske lande til sammen, så kan man sige, så det er sådan pæne, flade kurver her, og der er sådan en vækstrater på 1,47 og 1,65 i Norge, og 0,275 her, ikke? Walmart plus 3,5, Apple plus 31%, ikke? Det er den årlige vækstrate, ikke? Apple kan gå ud og altså, hvad hedder sådan noget, besætte, conquer, hvad hedder det på dansk, altså besejre verdensmarkedet lige præcis, ikke? Markedsområder. Men det kan vi ikke som nationalstat. Vi kunne godt vækste vores økonomi lige så meget, hvis vi invaderede Sverige og så tog deres penge ind i det danske budget. Det svensker vil nok ikke blive så glade for det. Vi kan også tage Norge tilbage for eksempel. Altså, det ser virkelig godt ud på det danske BNP, men det vil bare ikke. Altså, det har vi bare besluttet, det er en dårlig idé. Ikke? Vi går ligesom ikke ud og tager de der nationalstater til os mere. Men det vil gøre, at vi kunne have en vækstrate, der svarede til de her andre
altså til de kommercielle firmaer. Så, der er en, altså der er simpelthen en mulighed for at ekspandere, indtil alle har en Apple computer og en telefon. Og det samme med de andre tech-giganter, indtil alle er hoppet på Amazon eller på Facebook, så kan de blive ved med at ekspandere. Nu er Mark Zuckerberg så i gang med at lave det her Meta, en kunstig virkelighed, og der er flere andre selskaber, der også er i gang. Så hvis vi kigger på de oprindelige tal her fra 2014, så kan man se, at Apple ligger her med 647 milliarder US dollars i det var omsætning, det var markedsværdi. Når vi når i 2019, så er de op over en trilliard. Op og klø, hvad hedder det, Australien i nakken. Ikke? Facebook ligger her, det er value. Alphabet, det er Google, og så Amazon. Flere penge end Schweiz og Polen. Ikke? Så ligger Sverige herover, og så ligger de nordiske lande her. Så den der magtbalance, den er simpelthen ved at forrykke sig. Og derfor så er det er ikke som sådan politisk kommentar, det er det så alligevel. Det er meget godt, vi har i EU. En anden måde at se på den her økonomiske og teknologiske udvikling på, det er at kigge på, hvordan altså det gamle, alle ved, hvad en Volvo er, ikke? Udover det er sådan meget stor, kluntet bil, det var det i hvert fald en gang, så er det også en typisk industrivirksomhed. Ikke? Og man kan se her, nej, de havde 23.000 ansatte dengang, at firmaet blev købt i 2010 af en kinesisk virksomhed. Og nej, det havde de taget lang tid om at bygge op, og nej, 1,5 milliarder US dollars, det er godt nok mange penge. Samme år, som Volvo bliver solgt, bliver der oprettet et firma, der hedder Mojang. De laver noget, der hedder Minecraft, som er sådan en slags Lego-klodser på nettet. Og 4 år senere bliver de solgt for endnu flere penge og har 40 medarbejdere. Altså det, der har muligvis været, jeg ved ikke, om der har været 80 mennesker igennem den her virksomhed på de her 4 år. Måske 120. Men der har ikke været 23.000, vel? Altså, det er under 100 mennesker, som har skabt så meget værdi i markedet. Og derfor, når der så har været en dansk statsminister, jeg nævner ikke nogen navne, de har sikkert sagt det alle sammen, som siger, vi skal have flere startups, vi skal have flere nye virksomheder med 1.000 medarbejdere, og for at styrke den danske økonomi, så lever de i sådan en Volvo-verden fra 1983. De virksomheder, der bliver startet i dag, mange af de her tech-startups, det kan godt være, at de laver en app eller et eller andet produkt, som er det, man starter virksomheden for at lave, men i virkeligheden er det virksomheden, der er produktet. Man laver virksomheden, man laver en app, og man laver en virksomhed, for at på et tidspunkt, eller software, på et tidspunkt, så er der en af de her 4 store eller 5 store, der siger, det der, det betaler vi 1 milliard for, og så løber opfinderen af den her app grinende ned i banken og hæver sine penge. Så det der med at skabe en virksomhed, der får tusindvis af medarbejdere, det er ikke sådan, det fungerer i dag. Det kan man godt. Altså Amazon har tusindvis af medarbejdere, men de kan også trykke lønnen, og det seneste jeg så var, at folk rent faktisk forsøgte at strejke nu her på Black Friday, hvor de har en af deres årets største omsætningsdage. Ikke? Så der er nogle ting, der er radikalt i opbrud her. Men det er jo bare pengene. Hvis vi kigger på menneskene, så er her et billede af hele verden. Hver prik er 5 millioner mennesker. Og sådan som vi er vant til at tænke på verden, så ligger de enkelte lande bag solide grænser. Det er sådan, hvis man skal overføre varer fra det ene sted til det andet, skal op på en lastbil hen over en grænse, toldpapir osv. læses af, og det er noget værre bøvl, ikke? Og der kan man så se her, at Danmark det er 5 millioner mennesker, Sverige det er 10, Finland er 4-5 stykker, Norge har samme størrelse, og så er der Schweiz og Israel, der er nogle små, men ret stærke økonomier, Nederlandene her osv. Vi har EU her bag sådan lidt af en tykkere grænse, og så har jeg været lidt doven og har ikke tegnet alle lande ind. Vel, men altså, Afrika er så blevet lavet lidt mørkere, Brasilien er faktisk også en stor økonomi, og så Indien, eller hvad hedder det, mange mennesker, og det er Indien også herovre og Kina. Ikke? Så det er nogle af de virkelig store lande. Og det er sådan, vi er vant til at se på verden. Men hvis vi så kigger på internettet, så ser det jo sådan her ud. Ikke? Fordi hvis ikke, at der er åbne grænser på internettet, så er det jo ikke et internet, så er det sådan nogle nationale intranet, og det er så sådan et, som Kina har lavet. Men det betyder så også, at hvis man går ud på det her net, så er man ude i hele verden. Og så bliver 5 millioner mennesker meget små derude, sammen med alle de andre.
Og så er det, vi skal til at tænke over, hvad er det så for nogle værdier, der bliver skabt til at fungere i det her globale internet. Og hvis man så kigger ud i verden og siger, hvor er der demokratisk tradition, hvor er der demokratiske institutioner, hvor er der magt bag, der kan definere, at det software, der bliver lavet, de apps, der bliver lavet, det internet, der udvikler sig, som rent faktisk kan håndhæve det og har ligestilling mellem kønnene, menneskerettigheder, ytringsfrihed, alle de her ting, så kan man sige, så de sorte områder, de er meget store. Og de lysegrå områder, der hvor vi kan regne med, at frihed og demokrati har en værdi, retsstat osv., er så ikke så stort. Og så har jeg farvet USA noget mørkegråt. De havde i 4 år en præsident, der hed Donald Trump, og ikke så meget på grund af Donald Trump, men på alle dem, der rent faktisk valgte ham, rejser det nogle meget seriøse spørgsmål om, hvor dybt de demokratiske værdier stikker, og om de amerikanske institutioner er stærke nok til at bevare det amerikanske demokrati. Specielt hvis vi lader, eller de lader, og vi lader, de her tech-giganter og Facebook, især Facebook, men også andre, lad dem sprede falske nyheder, fake news for eksempel, og hvor der ikke er en eller anden form for redigering, moderering, institution, der kan sørge for, at det, man finder på forskellige sites, rent faktisk er sandt, eller man kan have en eller anden form for sandhedsværdigaranti for det, man finder på nettet på forskellige steder. Og dertil kommer så al den, kan man sige, løgn og propaganda, som radioen kunne levere, og kunne opildne folks følelser, så de begik store dumheder, som også kunne lade sig gøre med tidligere tiders, altså den der bunke af isenkram, jeg viste først, men som jo altså også kan nå ud via mobiltelefoner globalt i dag. Og der er undersøgelser af, hvilken effekt Facebook, især Facebook, har haft på nogle af de konflikter, der er ude i verden. Og der sidder jo også, altså vi ved det også fra det amerikanske valg, og fra Brexit, at der sidder simpelthen folk og arbejder målrettet på at forplumre demokratiske valg. Så det er nogle af de ting, vi er nødt til at forholde os til. Men det her, det er så menneskene, og hvis man skal kigge på det med økonomiske øjne, så kan man så sige, ja, men de demokratiske lande har faktisk den største økonomiske magt. Så hvis vi tager os sammen, så kan vi rent faktisk lave demokratiske spilleregler for det her net. Men vi skal ville det, og vi skal gøre det nu, og vi skal gøre det på et tidspunkt, hvor den kinesiske økonomi ikke er større, end den er. Bolsonaro i Brasilien for eksempel, og nogle af de andre steder. Men altså alle de her lande heroppe, der vil jeg godt lægge hovedet på blokken og sige, der er, og nu har jeg så taget USA med alligevel, fordi i bund og grund er tankegangen i USA demokratisk. Den bygger på en retsstat. De har faktisk nogle ret gode checks and balances i det amerikanske system, altså jura, der gør, at der er nogle stopklodser i det amerikanske system. Faktisk så er det amerikanske system bedre gearet til at bremse, blandt andet via domstolene, sådan noget, som de optøjer, de havde den 6. januar i år, end det danske system vil være. Og der kan man sige, at der er vores tillidskultur i Danmark faktisk ikke en styrke. Fordi hvis vi havde en tilsvarende masseoprør i Danmark, så på grund af vores høje tillidsniveau, er der nogle sikkerhedssystemer, der ikke er bygget ind i vores institutioner og vores lovgivning. Blandt andet har vi ikke en højesteret, der kan sætte foden ned og sige, altså nu kan vi sige, nu har vi nogle rigsretssager, men vi har ikke en højesteret, der er adskilt fra Folketinget på samme måde, som de har en højesteret i USA. Så der er, altså vores system er opbygget forskelligt. Vi har et meget stort værdifællesskab, og ude på det store internet og det globale verdensmarked, hvor pengene tæller, og det gør de specielt på internettet, der har vi faktisk mulighed for at lave nogle spilleregler, der er både demokratiske, tager udgangspunkt i menneskerettighederne, og giver os mulighed for at bevare alle de ting, som vi gerne vil bevare, inklusiv frikdællerne. Men det kan godt være, de kommer til at se lidt anderledes ud. Det kan godt være, de måske ikke har været uden svinesti. Men de kommer med gang. Det er måske heller ikke, så jeg ved ikke, om det er ønskværdigt. Nå, men det korte og lange er, at den her udvikling, den er vi nødt til at forholde os til.
Og vi er nødt til at forholde os til det som, som demokratiske borgere, og vi er nødt til at få det på den politiske agenda, og vi er nødt til at se det store billede, sådan så vi kan træffe nogle langsigtede beslutninger. Så det var min første del af seancen. Så nu vil jeg høre, om der er nogen spørgsmål eller kommentarer. Ja. Skal vi den er uafhængig. Højesteret i USA er jo, men vi, altså, hvad hedder det? Højesteret i Danmark kan selvfølgelig, men vi har ikke nogen, hvad hedder det? Vi har ingen forfatningsdomstol, det er det, vi ikke har. Undskyld. Ikke? Ja, så, ja, den er uafhængig. Undskyld, det er mig, der stiger noget til mig fra. Det er forfatningsdomstol, det er fuldstændig rigtigt. Men vi har en, der er simpelthen bygget nogen, der er også i, altså for eksempel i centraladministrationen i USA, der er langt større overvågning af hvad hedder det, de enkelte medarbejderes, at de følger procedurer. Der er langt flere procedurer beskrevet i en amerikansk forvaltningspraksis, end der er mange steder i Danmark. Og grunden til, at jeg ved det, er, fordi jeg har havde en overgang en amerikansk kæreste som er diplomat. Og nogle af de ting, som han var... Det var ikke, fordi han fortalte mig, hvad han gik og lavede på arbejde som sådan, men jeg kunne bare høre, at den måde, han omtalte sin arbejdsplads på under State Department, havde simpelthen nogle checks and balances, hvor man bare må sige, det har jeg sgu aldrig hørt om i Danmark. Altså, hvor det simpelthen, hvor udgangspunktet ikke er tillid, men hvor udgangspunktet er kontrol. Og det har så en styrke, når folk begynder at pille ved fundamentet nedunder. Ja, hvor du er, jeg gentager spørgsmålet, så burger nogen. Ja. Og jeg vil nævne, at den amerikanske højesteret har været væsentligt mindre ufri end den danske værre, er i kraft af, at højesteretsdommerne er udpeget af præsidenten. Det er det socialt, det er jo ikke trods alt ikke blandt dronningen eller... Det er rigtigt. Det er udpegningen af dommerne i USA og Danmark er forskellige. Til gengæld så sidder de på livstid i USA, og det vil sige, at de kan tillade sig at træffe umådeligt upopulære beslutninger blandt visse andre, og så bliver de ikke, mister de ikke deres job af den grund. Altså de sidder der. Og det har så nogle andre udfordringer. Og de er, hvad hedder det, det er korrekt, de er politisk udpeget, men når de først sidder der, så har de en frihed, som de ikke har i Danmark i dag. Ja. Så nu bliver der stillet spørgsmål om cookies, som når man går ind på forskellige websites, så nogle gange er man så heldig, at man faktisk kan sige nej til dem. Forskellige andre mange steder står der bare, hvis du bruger det her website, så accepterer du cookies på din computer. Og der er simpelthen forskel på, om det er et europæisk, om serverne står i Europa, det europæisk firma, eller om det er amerikansk. Der er andre steder i verden. Og i Europa, der er der regler, og der skal man kunne sige nej. Og forskellige amerikanske firmaer bliver bedre og bedre at gøre til det samme. Andre amerikanske firmaer, de konstaterer bare, vi kan se, at du er logget ind fra Europa, så kan du ikke bruge vores website. Og så der er simpelthen forskel på, hvordan det her fungerer i Europa og USA. En ting, der irriterer mig grænseløst også ved amerikanske websites, det er, at de stort set aldrig fortæller, hvem ejer det her website, hvor holder vi til fysisk, og hvordan kan du komme i kontakt med os? Der, hvis man går ind på tyske websites, så har de altid det, der hedder et impressum, og det står oppe i hovedmenuen, eller nede i bunden, og så klikker man, og så kan man se, hvilket firma ejer websitet, hvor er det hostet henne, og det står der måske ikke nødvendigvis, men der står altid, hvem der ejer indholdet, og hvem der har lagt det på nettet. Og det ser man sjældent på danske sites, så der er den tyske lovgivning faktisk endnu strammere end resten af Europa. Jeg synes, det er skønt at kunne gå ind på et website og så se, hvem er det, der står bag det her. Og jeg synes, det er skønt, at man kan ligesom have en idé om, at om fedt nok, de her mennesker hører hjemme i Paris, eller de her mennesker hører hjemme i Californien, eller hvor de nu måtte høre hjemme. Men det er simpelthen, fordi EU har lavet noget lovgivning, der virker. Ja, Hans. Hvilke udfordringer er størst? Den, som du nu har skitseret her, med økonomi og internet og sådan noget, og så klimaudfordringer. Så der bliver spurgt, hvilken udfordring, der er størst, den her teknologiske udvikling,
eller klimaforandringerne. Og jeg vil sige, det er jo dem begge to. Altså, man kan ikke vælge, fordi hvis klimaforandringerne løber løbsk, så er der simpelthen millioner, hvis ikke nogle milliarder mennesker, der dør, og vi får ødelagte afgrøder, vi får ødelagte biotoper, og vi får, altså civilisationen, den kommer mange steder til at styrte i grus, og så vil der være nogle enkelte bystater og nogle forskellige steder, der formår at holde migranter ude, og som har nået at sikre noget landbrugsjord, inden at de har lukket grænserne af. Og det vil ikke være så godt. På tech-siden her, altså der er den koncentration af penge og magt, som sker med de her store tech-giganter, jo også fordi de netop bliver ved med at opkøbe virksomheder, opkøbe virksomheder, opkøbe virksomheder, betyder jo, at en stadig større del af pengemængden, rigdommen, sidder på færre og færre hænder. Til sidst vil det jo være sådan, at hvis der kun sidder tre mennesker tilbage og ejer det hele, så er kapitalismen jo også død. Altså i virkeligheden så er det her jo kimen til, at det eksisterende økonomiske system før eller siden omskaber sig selv til en anden model, og det er så også noget, det vi arbejder på i Nordic Building, og prøve at finde ud af, hvordan kan man lave en eller anden form for økonomisk transition, der gør, at vi stadigvæk kan have frie markeder, at vi stadigvæk kan have fri økonomi, at vi stadigvæk kan have fri handel og vandel, og et fungerende internet, og en økonomisk model, der kan holde kloden grøn og bæredygtig, men uden at, altså simpelthen uden at det styrter i grus i mellemtiden. Så alene af økonomiske årsager er der nogle udfordringer på de her store tech-giganter. Hans, ja. Så har vi sagt, hvad er det så jeg skal gøre? Hvad skal jeg gå hjem og gøre? Ja. Og vi tømmer skraldespand, og vi sorterer affald. Når det er så det der, skal vi så sortere politikere? Skal vi sortere politikere for, at det her, det bliver... Ved du hvad, det er faktisk noget af det, jeg vil bede jer tænke over, fordi jeg kan jo ikke bare stå her og levere alle svarene, for jeg har ikke alle svarene. Det er simpelthen noget, som vi er nødt til at tale om. Fordi der er ikke nogen, der har fundet de her svar endnu. Og I har lige så meget at skulle have sagt i den her sammenhæng, som jeg har. Og bør også gøre det, fordi det burde være et fælles anliggende. Så ja. Ja. Jeg synes, at det er op. Men jeg fortalte, at i 1966, der er jo på landbrugsskolen, vi sagde 67 kroner landbrugselever, og blev serveret på kunstig kød dengang. Det var 66. Og hvad var det kunstige? Det var kunstig kød, der blev serveret i 66 på landbrugsskolen. Hvad var det lavet af? Hvordan var det lavet? Det tager jeg ikke. Nej. Altså, jeg ved ikke, hvordan de så har lavet det kunstige kød for 50 år siden. Ja. Men man havde jo idéen. Ja. Og der er jo nærmest en tekst på, ja. Det ved, det er. Men hvor langt er det kommet? Hvorfor er det gået? Jamen altså, det nu... Er det ikke skrækscenarie, du sætter op? Nej, fordi, hvad hedder det, jeg går ud fra, at der vil komme, jeg vil sige, to markeder for kød, eller måske i virkeligheden tre, ikke? Den ene, det er der, hvor man faktisk har et dyr, og hvor det bliver sådan en luksusvare, en gourmetvare, og hvor man betaler for, at dyret har været der, og man kan få lige præcis den udskæring på det her dyr, som man gerne vil have. Der, hvor det er hakkekød, og hvor man i virkeligheden ikke kan smage, om det er taget det ene eller det andet sted fra på det her dyr, og i øvrigt, så skal jeg ikke sige, hvad der kommer i de forskellige pølser, og alle mulige andre produkter, og sylte og sådan noget. Ikke? Snart jul, god fornøjelse. Kan man sige, gør det noget, at det så er fremstillet kunstigt der? For eksempel sådan noget hamburgerkød, hvor der i øvrigt i det, meget af det, man får i dag, er blandet både soja og alle mulige andre ting i forvejen. Det er sådan, det er strakt i virkeligheden. Ikke?
Og så er der den tredje variant, hvor man på plantebasis har lavet alternativer, der smager og føles, altså teksturen i det, når man tykker det, når man steger det, koger det osv., giver samme oplevelse. Og der, man kan også tage sådan noget som mælk, for eksempel mælkeprodukter. Altså noget af den mælk, der bliver produceret, går jo til, at man drikker det, at man laver oste for eksempel og yoghurt. Og der giver det mening, at man bruger rigtig mælk. Men så er der alt den mælk, som i virkeligheden bare er mælkeproteinet og mælkesukkeret, som man putter i chokoladevarer og bagværk og alle mulige andre ting. Og hvor man kan sige, vil det gøre noget, at det var fremstillet biokemisk, at det var på en eller anden måde groet i nogle tanke, sådan så der er alligevel ingen, der kan smage, om det er den ene slags mælk eller den anden. Og så er der så alle de her planteprodukter. Jeg er selv stærkt forfalden til havremælk. Ikke det alt sammen, men noget af det faktisk rigtig, rigtig godt. Og køber aldrig almindelig mælk mere, heller ikke hjem til. Og hvis jeg kan få havremælk, når jeg er på café, så gør jeg det også. Og det har i kaffen, ikke? Altså så der vil være en langt større variation af mælkemuligheder. Og jeg har ikke tallene for, hvor stor en del af den mælk, der bliver produceret, som i virkeligheden bare er mælkesukkeret og mælkeproteinet, der indgår i alle mulige andre produkter. Det kan indgå i brød, og det kan indgå i alle mulige ting. Ikke? Og der kan man sige, behøver der så gå køer rundt, og nogle af dem altså, bliver behandlet skrækkeligt, men selv de køer, der så har det godt, og går ud i frisk luft og kommer på græs og alle de her ting, er det nødvendigt at have dem gående? Så der kommer, markedet kommer til at ændre sig, produktionsmetoderne kommer til at ændre sig. Og jeg tror ikke, at vi kommer, altså lige så vel som gramofonpladespilleren og vinylpladen ikke uddøde med hverken med CD'en eller online streaming af musik, så kommer oksestegen heller ikke til at uddø med de her produktionsmetoder. Men det bliver så der, hvor man siger, at hvis vi skal have altså, lige præcis denne her ret, så kører vi, så skal det være en mørbrad, ikke? Og så skal det være den der udskæring. Så skal det, flæskestegen, den skal simpelthen have de der forskellige lag, ellers er det ikke en flæskesteg. Og så kan man så hakke det bagefter og komme til frikdelerne. Ikke? Men der kommer man simpelthen til at vælge, og så kommer man til at betale for det, man gerne vil have. Ja? Jeg synes, det var interessant, hvis du kunne sige lidt mere om det, hvordan du så sådan en fremtidig global økonomi. Ja. Og så til en anden ting, som også er lidt interessant, det er, at du har været i Kina, og deres tilsyneladende voldsomme overvågning af Gud og hver mand, hvordan de har været. Jeg siger, der må formentlig være en del, kan sige, aktivitet også på internet eller på elektroniske aktivitet, som ikke er overvåget. Det er svært at forestille sig andet. Ja, altså, selvfølgelig er der ting i Kina, som myndighederne ikke opdager. Kineserne er vanvittigt hurtige til, at altså, hvis man ikke må skrive demokrati, for eksempel, så den måde, altså de bruger skrifttegn, ikke? Så man kan have tegnet for demokrati. Hvis man ikke kan skrive det på kinesisk og få det på skærmen, så kan man så skrive det tegn for et ord, der lyder ligesådan. Og på et tidspunkt hørte jeg, at der er et ord, som lyder ligesom det kinesiske ord for demokrati, men som er en eller anden krabbe. Så man lavede skrifttegnet for den her krabbe i stedet for, og alle, der så læste det, vidste, det betyder demokrati. Og indtil myndighederne så lurer den, og så er man så nødt til at finde et andet ord, som man så sætter ind i stedet for. Så der findes kreative muligheder, men jo mere... Altså, jo mere kunstig intelligens, der bliver kastet i det her, jo mere data man har på folk, desto sværere bliver det. Og en af de ting, som Afrika har jo, og det kan man sige, det er en del af vores... Vi koloniserede Afrika, og så tænkte de der europæere, når de kommer og taler om menneskerettigheder, så kan vi nu stole på dem. Nu kommer der nogle kinesere, de taler om penge, det er til at forstå, de har ikke andre skumle hensigter, og kan man sige, pakker det ikke ind i menneskerettigheder. Så nu handler vi med kineserne i stedet for, og,
Og det tror jeg nok, der er nogle afrikanske lande, der er ved at finde ud af. Det var måske ikke så smart igen, fordi der er nogle gældsaftaler, der stod noget med småt, de ikke alle sammen havde fået læst og sådan noget. Der er en masse data, der ryger til Kina også. Og jeg ved ikke, hvor... nu er jeg ude på dybt vand i forhold til dokumentation, ikke? Men der er... Altså, selvfølgelig er der kinesere, som forsøger at omgå styrets overvågningsindsats, og samtidig så er der jo en massiv indsats for, at man skal have kontrol med det hele. Og det er jo i øvrigt, altså det er jo virkelig interessant, ikke? At vi lever i et samfund, og kvæg vores dannelse, folkeoplysning, uddannelse, de politiske kampe, vi har haft, er vi nået dertil, hvor vi har både vi selv og et politisk lederskab, som har det fint med, at folk vil noget forskelligt. Altså det er en grundtanke i vores liv, at vi har det fint, håber jeg. Det er en grundtanke i vores liv, at vi har det fint med, at folk vil noget forskelligt. Og dermed ikke sagt, at der ikke findes intolerance, at vi ikke har både racisme og sexisme og alle mulige andre ting. Men i bund og grund, så har vi det fint med, at alle ikke lever ens. I praksis, hvis man kigger ud over et parcelhuskvarter, så kan det godt måske se ud som om, at folk så gør det alligevel. Eller hvis man går for den sags skyld, går tur på Østerbro og ser dem alle sammen køre rundt med de samme trehjulede cykler, med de samme velfriserede børn i og holder nede ved de samme caféer på den samme måde i det samme fodtøj. Så kan det godt se ud som om, folk lever på den samme måde alle sammen, men det er selvvalgt. Det er jo interessant, at det ligger så dybt i meget politisk ledelse, at man skal have absolut kontrol med, hvad folk foretager sig og tænker, når de er ens undersåtter eller borgere. Det er jo simpelthen et følelsesmæssigt udviklingsspørgsmål. Kan man håndtere, at andre mennesker vil noget andet end en selv? Eller kan man ikke håndtere, at andre mennesker vil noget andet end en selv? Og når man så har lavet et politisk system, der ikke vil... det føles ubehageligt, når folk vil noget andet end jeg vil, ikke? Så prøver man at få den der, alt det der uorden, folk laver ude i verden, så prøver man sådan at få den dysset ned, så den kommer til at stemme overens med det idealbillede, man har inde i hovedet. I stedet for at lave sit idealbillede inde i hovedet om, i stedet for. Det er jo interessant, at man som politisk ledelse i f.eks. Kina, men for den sags skyld, måske også i Rusland og andre steder, siger, at vi vil simpelthen have, at folk de indordner sig. Og det har jo ligget i vores kultur siden både jernalderen og bronzealderen. Jeg er i gang med at læse en sindssygt interessant bog, David Graeber og David Wengrow, som hedder The Dawn of Everything, der handler om de oprindelige samlere, som faktisk har haft en meget mere kompleks kultur, end man egentlig har regnet med. Og der, som man læser engelsk, kan jeg varmt anbefale. Fordi det siger noget om, at vi i virkeligheden følelsesmæssigt er indrettet til at have samtaler om, hvordan vil vi gerne have vores liv. Og hvordan skal vi justere magt, og hvordan sørger vi for, at der ikke er nogen, der sætter sig på det hele. Og det giver håb. Hans, vi har hørt dig et par gange. Jeg skal høre, om der er nogle andre, vi ikke har hørt. Ja. Jeg har ikke brugt ordet algoritme endnu. Det er fuldstændig korrekt. Det er en fejl. Kan man slippe for cookies, hvis man nægter at acceptere dem? Det kan du godt, men så er der mange websites, du ikke kan komme ind på. Det er algoritmen. Ja, og sige, alt hvad der foregår på nettet er jo en algoritme. Man kan også sige, at det DNA, vi har i vores celler, er en algoritme. Fordi det er simpelthen en programkode for, hvordan den enkelte celle, der hvor den befinder sig, skal... proteinerne, de skal vokse, og hvordan cellen så skal komme til at se ud. Ikke? Så der er algoritmer alle mulige steder, men på nettet og i vores computer og vores mobiltelefoner, der er der nogen, der har besluttet, hvordan de her algoritmer skal se ud. Ja. Og det er polariserende, og det er ufrihed, og det er manglende transparens. Og en af de ting, som vi burde gøre som demokratier, det er, at når webprodukter, virksomheder osv. når over en vis størrelse, så burde vi, og det kan man sige, vi er simpelthen nødt til at opfinde nye institutioner. Vi er simpelthen nødt til at finde ud af, hvordan skal fremtidens institutioner se ud, så vi får styr på de her tech-giganter, og også de små tech-firmaer for den sags skyld, og algoritmerne og kunstig intelligens. For eksempel hvis en app, et virksomhed, har en markedsandel over en vis størrelse, eller for eksempel over 1 million brugere, man kan sætte forskellige grænser, det er sådan noget, man skal beslutte politisk, ikke? Så er vi simpelthen nødt til, at der er nogen, der har adgang til algoritmerne.
Og det kunne man sagtens træffe beslutning om politisk. Man kunne sågar lave en institution, som var under samme skrappe juridiske principper, som for eksempel en domstol, hvor man kan gå ind og sige, at vi er simpelthen nødt til at få nogle programmører til at se, om de algoritmer gør det, de siger, de gør. Og det, der hvor udfordringen så kommer, det er så for eksempel i forhold til kunstig intelligens, fordi der begynder man at få simpelthen det, man kan kalde en black box, altså hvor den kunstige intelligens går ud og finder information, analyserer den og kommer med resultater, hvor vi ikke kan gennemskue, hvordan de nåede frem til resultatet, for vi kender faktisk ikke den algoritme, som den kunstige intelligens begynder at lave for at finde ud af, hvad er det for et mønster, jeg ser derude. Og det her, altså kunstig intelligens, AI, Artificial Intelligence, er jo virkelig et kvantespring i den menneskelige eksistens, fordi det betyder, at vi nu sætter tankekraft i verden, der før eller siden, at det er allerede hurtigere end os, det kan behandle større datamængder end os. I det øjeblik, vi lader kunstig intelligens træffe autonome beslutninger, altså egne beslutninger, så er det ikke sikkert, at vi som mennesker faktisk ved, hvorfor beslutningerne bliver truffet. Og der kan jo ske nogle skrækkelige fejlslutninger. Og der er også nogle eksempler derude på, altså kunstig intelligens, der er blevet sluppet løs, både på datamængder og for den sags skyld også, der er blevet lavet et spil, hvor en kunstig intelligens skulle spille nogle ulve, der skulle jage nogle får, og så ville ulvene få point for, jeg kan huske, hvordan det var, de fik point, men den kunstige intelligens bag de her ulve, de her, så forskeren lavede det der spil, og så lod det køre, og så glemte alt om det, og vender tilbage til spillet. Jeg ved ikke, om det har stået på en computer, bare spillet sig selv et stykke tid. Men det kommer tilbage og opdager, at ulvene har begået selvmord. Fordi den her kunstige intelligens-algoritme er konstrueret sådan, så de får point for, altså jo mindre, det er et eller andet med, jo jeg kan ikke huske, hvad algoritmen var, men det, i hvert fald var det sådan, at ifølge pointsystemet, så ville det nok spørge, hvor meget tid bruger den på at nedlægge et får, og fange et får, eller hvor mange data-iterationer, før den får fanget et får i det her spil. Og så viser det sig faktisk, at den bedste måde for ulven, det er slet ikke at bruge tiden, men gå ud af spillet. Og det kan den kun gøre ved at løbe hovedet mod en stor sten, så den dør. Altså, men det er sådan nogle, hvis man ikke ved, hvorfor den her kunstig intelligens er nået frem til det resultat, den er, så kan man sidde med nogle fuldstændig skrækkelige, også komiske nogle gange, beslutninger. Men det er jo ikke særlig smart, hvis man for eksempel har autonome dræberdroner, for eksempel, de findes. Og der er en bevægelse blandt AI-forskere og ingeniører og videnskabsfolk i det hele taget, om at underskrive et charter for, at våben ikke må blive autonome. Og der er det er så tæt på at findes, og der er ikke nogen, der har sluppet løs endnu. Ja, hvis man gerne vil sove roligt om natten, skal man ikke gå hjem og se Black Mirror, fordi det er altså nogle af de fremtidsscenarier, der er der, de er meget, meget tæt på at faktisk findes derude. Og det går af en eller anden grund, altså det er jo komplekse ting, og det er svært, og derfor går det under den politiske radar. Og det er jo simpelthen noget, det er noget uordent, og det hænger på os. Ja. Nu snakker du meget om algoritmer. Ja, det var det, jeg ikke gjorde, men det skulle jeg have gjort. Ja. Algoritmer er jo en opsamling af data, ja. Og alle os, hvad vi foretager os. Det kan det være, ja. Så må det jo også være en form for, at det må jo også gå ind under den persondatabeskyttelseslov, som EU har udstedt for 2-3 år siden, som jeg for eksempel som fotograf er meget strengt underlagt, så kunne man jo også godt sige til de store firmaer, hvad er det egentlig, I har samlet sammen, og om hvad er det, I har samlet, og hvad skal det bruges til? Ja. Men det kan du også sige, det kan du også sige til staten for eksempel. Ja. Altså, og i det hele taget indsamling af information. Prøver i øjeblikket at finde ud af, hvordan jeg kan komme til lægen i Danmark, uden at staten har større kontrol over min journal, end jeg har, og det kan man ikke. Og det synes jeg er et kraftigt brud på min fortrolighed mellem lægen og mig, men jeg synes faktisk også, det er et demokratisk problem, at,
at jeg ikke kan komme til lægen i Danmark, og så have større råderet over min journal, end sundhedsvæsenet har. Jeg kan simpelthen ikke få det slettet, hvis jeg går til lægen. Det er jo ikke en algoritme, det er jo et dataspørgsmål, det er jo et spørgsmål om, hvad der bliver lagret. Men det, man så kan bruge en algoritme til, det er jo så at gennemtrolle alt det her data og sige, hvor er der et mønster i det her, eller hvordan kan vi bruge det her data til at nå frem til en sammenhæng mellem, det kan så være livsstil og forskellige sygdomsbilleder, eller det kan være, så algoritmen er en, kan man sige, det er en opskrift, men data, det er så, hvad ligger der i den? Og du har fuldstændig ret som fotograf, jeg kan også som, nu har jeg skrevet den der sang der, ikke? Altså der kan man sige, der må jeg ikke bruge, uden at spørge om lov, må jeg ikke bruge melodier, der, hvor komponisten og forfatteren ikke har været døde i 70 år for eksempel, så jeg er ude og gennemtrolle med min meget naturlige intelligens, den fælles sangskat for ting, hvor forfatteren og komponisten har været døde i 70 år, eller en traditionel melodi eller noget i den retning. Så det er lovligt at synge sangene, det kan jeg sige. Så ja. En supplerende oplysning til det er, man kan jo vitterligt godt lave lovet, der beskytter mennesker. Ja. Fordi man kan for eksempel tage den tyske datalov. Ja. Den er jo så streng, at to myndigheder kan ikke gå ind og spørge hinanden, om kender I noget om den mand her? Ja. For eksempel Finansamt eller Sundhedsvæsen. De må ikke udveksle oplysninger. Og det er... Vores er noget kriminelt, ja. Må de gå ind og søge på det. Ja. Men hvis du bare sidder ganske almindeligt, ja. Så må de ikke udveksle oplysninger på nogen måde. Det. Og det er en af de ting, som der var det Gladsaxe Kommune, der lige fik en fix idé om, at man kunne da godt lige samkøre nogle registre, sådan, så man kunne finde ud af, hvad er det for nogle familier, hvor børnene de formentlig vil, enten lider overlast, eller meget snart vil komme til det, fordi man kan se, at der er nogle mønstre i misbrug og sociale ydelser og forskellige andre ting, og så ved man, hvad det er for nogle familier, fordi der er nogle mønstre i det, så kan man regne sig frem til, hvor skal der ydes en ekstra indsats. Og det viste sig så, at det var så ulovligt. Ikke? Så vi har også alt det her data derude, og i virkeligheden så forstår jeg ikke alle de mennesker, der har deres børn i den danske folkeskole, at de ikke kan oprøre, og at man overhovedet finder sig i at skulle bruge Aula og alle de der andre systemer, fordi altså al den information, og der er alle de her test, som alle børnene bliver kørt igennem. Jeg ved ikke, hvor mange forældre, der ved, hvor alt det data, det ryger hen. Så jeg forstår ikke, at der ikke er oprør i Danmark. Men det er så kan man, jeg ved ikke, fordi jeg tror, det er nemt at gå ind på Aula, men altså, der er så meget data om børn i dag, så når de bliver 18 eller 35 eller 45, så er der sådan en hel hale af information, som vi andre ikke er vokset op med at kunne blive konfronteret med. Og så skal man, altså punkt 1, sørge for, at det stadigvæk er et demokrati, vi lever i. Punkt 2, at det så også bliver forvaltet ordentligt, det her data. Og i virkeligheden så, grunden til, at vi har alle de her dataproblemer, det er, at oprindeligt så var lægens journaler og skolens papirer på børnene, og alle de der ting, de lå jo ude i de enkelte institutioner. Og de lå i sådan nogle kabinetter med sådan nogle hængemapper, man skulle sådan bladre igennem. Og så der var grænse for, hvor meget det her information kunne rejse. Og den struktur, den har man så overført til nettet. I stedet for at sige, at den enkelte borger skal have sin egen data, og så kan staten og kommunen og politiet og alle mulige andre, de kun få adgang til det, sundhedsvæsenet, hvis man giver dem adgang til det. Og så skal der være en eller anden, igen, en form for domstol, en ny institution, der så kan gå ind og sige, hende der Lene Andersen, vi tror nok, at hun er ude i nogle lumske sager, nu må politiet gerne gå ind og kigge al hendes data igennem, og her er bagdøren til det her system. Men det har vi heller ikke sørget for. Men det kunne vi gøre, så vi kunne blive frie borgere, hvor staten... Men det kunne vi gøre, så vi kunne blive frie borgere, hvor staten ikke ligger inde med vores data, men hvor vi ejer data selv, og så deler vi kun ud af det til de offentlige myndigheder, når de har brug for det. Og så vil der selvfølgelig være noget sundhedsdata, som det er vigtigt, at et hvilket som helst hospital kan få adgang til, hvis man ryger ind babu-babu med en ambulance. Men det kan man jo også så som borger selv sige, at hospitalet må godt se det her. Hospitalet må godt kende min medicin, men kun under de her vilkår. Men det er mig, der...
Jo, det kan man sige, det er jo det, vi er blevet bildt ind. Det handler om tillid. Men i virkeligheden er det dårligt design. Det er simpelthen myndigheder, der er vant til at lægge inde med data og siger, at det kører vi videre med. Der er ikke nogen, der brokker sig. Og det har vi så heller ikke gjort. Men vi kunne sagtens brokke os og sige, at jeg vil have mit eget data. Og det skal ikke ligge hos kommunen og staten og i sundhedsplatformen, eller hvad den hedder, som de så i øvrigt vil afskaffe, fordi det overhovedet ikke fungerer. Det stjæler lægernes tid og ødelægger sygeplejerskerne og arbejdsglæde. Og jeg ved ikke, hvad der ellers er galt. Ja. Det kan jo vende på hovedet hele den her historie, ikke? Fordi det tyske samfund er et af de mindst digitaliserede samfund i den vestlige verden. Mindst. Tyskland er et af de mindst digitaliserede samfund i den vestlige verden. Det er også et samfund, som er ekstremt ineffektivt. Altså det er meget langsomt til at reagere på ting. Det er meget langsomt til at reagere på individniveau, hvor vi er ekstremt hurtige her, måske for hurtige. Den reaktion kan være positiv på den enkelte eller negativ. Men vi skal bare være klar over, at et samfund som vores, et lille tillidsbaseret samfund som vores, er ekstremt agil i forhold til mange af de store lande, som vi ellers sammenligner os med økonomisk og kulturelt. Jeg er rigtig glad for det her tillidsbaserede samfund. Men det er rigtigt, der er nogle skyggesider inde med det. Men tyskerne har ligesom lavet fejltagelserne, ikke? Altså, de har lært, hvor galt det kan gå, når man har for meget data på folk, ikke? Nej, det gik. Der var lige en periode der, hvor det sådan kørte lidt af sporet, kan man godt sige, ikke? Og det er derfor, at vi er nødt til at forstå nu, hvad implikationerne af det her kan være, ikke? Og det er også derfor, at den udvikling, der så er i gang i Kina og andre steder. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at sætte jer i arbejde igen og gå i gang med nogle af de her tanker. Og jeg lover, at vi er ude herfra, når klokken den er 9, men den er 8:30 nu. Og det kan godt være, at vi er ude før. Men jeg kunne godt tænke mig, at I nu finder ud af sammen, og hvis der er nogen, der lige skal ud og have en tissepause, en luftpause eller andet, så må I gerne gøre det. De tre vigtigste spørgsmål og udfordringer, som det her rejser. Og nu får I 5 minutter sammen med sidemenneskene, personerne igen. Og så hører vi, hvad I synes er de største og vigtigste spørgsmål og udfordringer, som det her skaber.
Ja. Kan jeg vide, om der er nogen, der har opdaget nogle udfordringer her, eller nogle spørgsmål? Så nu skal vi se, hvor langt den her ledning den rækker, uden at jeg hiver den der mixerpult ned. Så lige prøve at se, om jeg kan komme. Hvis du holder igen, så går jeg herned, og så hører jeg, hvad I siger her. Jamen, vi siger for eksempel, hvem kommer til at overtage verden? Hvem kommer til at overtage verden? Ja, det er et godt spørgsmål. Hvad siger I herovre? Hvordan laver vi en international organisation, som kan holde dem i ørerne, alle dem, hvordan laver vi taler om her? Ja, en international organisation, der kan holde dem i ørerne. Har I noget herovre? Fordi jeg kan ikke nå helt derhen. Så. Ja, hvad gør det ved vores børn og børnebørn? Hvad gør det ved vores børn og børnebørn? Ja, og så har vi et bord herovre. Er der nogen? At vi undgår, at teknologien kontrollerer sig selv. Hvordan undgår vi, at teknologien kontrollerer sig selv? Ja, nu er det så den anden mikrofon, jeg lavede ulykker med. Det synes jeg er nogle rigtig, rigtig gode problemer og spørgsmål, I er kommet op med der. Så får I nemlig et spørgsmål til. Nu skal I bare se her. Som er, hvem skal løse dem? Og der har jeg bare lige sådan en kort lille oversigt her, som man måske kan pejle efter. I må også meget gerne være mere konkret end det. Men en af de modeller, som vi har udviklet i forbindelse med The Nordic Secret, det var de her circles of belonging, eller tilhørscirkler, hvor føler man, at man hører hjemme og kan tage ansvar. Og den første, det er så en selv i virkeligheden. Det kan man sige, der kan man tage ansvar over sin egen krop, og det kan man fra omkring 2-3 års alderen og videre frem. Ikke? Familien 1, det er den, man er født ind i, det vil sige, det er cirkel 2. Så fra en 4-5 års alderen, der begynder man at lave sine egne kammeratskaber og vennekredse. Der er problemer, der kan løses der, men det kan godt være, at den der globale institution ikke skal ligge i vennekredsen. Familie 2, det er så den, man selv skaber. Nærsamfundet, det kan også være arbejdspladsen, det kan være ens lokale kirke, det kan være lokalsamfundet. Og så er der, ud over det, der kommer det, man kalder de forestillede fællesskaber, og det er sådan noget som vores nationalstat og de her store institutioner, vi har. Og så har vi en kulturzone ude i syveren, og det kunne for eksempel være EU, men det kunne også være de nordiske lande som helhed. Og så er der menneskeheden i dag, og det er derude, vi har FN for eksempel. Så er der alt liv på planeten nu, og så er der liv som sådan nu og i fremtiden. Så når nu I har de her store udfordringer, skal man sige, hvilken en af de her cirkler, vil det være godt at engagere, eller hvor er det, man føler, at man har noget at skulle have sagt, som gør, at man kan tage det her spørgsmål op? I kan kigge på det, I kan lade være, men det er en ramme at tage diskussionen i hvert fald, og sige, hvem skal løse de her problemer, eller hvor skal de løses? Og det får I så også lige 5 minutter til. De problemer, I fandt ud af før, hvem skal løse dem? Nej, men hvis fremad i aften, så er den der.
Ja. Så skal vi se, om der er nogen, der har både et godt problem og et godt løsningsforslag til, hvem der skal tage sig af det. Jamen, vi synes, den er en af de vigtige ting, det var, at vi bliver så overvældet af alt det her, og derfor bliver vi apatiske. I bliver apatiske, ja. At vi kan ingenting, vi er for små, vi kan ingenting gøre, og det kan være, og det skal løses lokalt. Det skal løses lokalt. Jeg synes, vi er i gang. Ja, men ja. Det er fint. Det er vi ikke uenige i. Og så har vi en anden, det er, at det her, det bliver egentlig, når det hele det kommer til at køre af sig selv, og sådan noget, så kommer vi til at kede os. Ja, vi kommer til at kede os, ja. Og det er apati og kedsomhed og så videre, og der, kedsomhed, der er kun det ego. Det er intelligente mennesker keder sig aldrig, selvfølgelig. Jeg går ikke ud fra, at der er nogen her, der vil komme til det, så det synes jeg er fint. Men det har man selv ansvar for. Super, godt, ja. Hvad har I fundet godt problem, og nogen, der kan løse det? Jamen, jeg mener også, det må komme fra os selv, altså ja. Gennem nogle fællesskaber. Blandt andet så politiske foreninger, ikke? Man melder sig ind i politik, og på den måde er med til at medvirke, eller påvirke ja. Samfundet. Og endelig så skulle vi jo påvirke FN, som er den øverste instans, ikke? Som burde gøre en hel masse ved det her. Ja. Og de svigter lidt. Ja, så det er om at komme i gang. Ja, godt. Skal vi høre herovre? Er der både et problem og et forslag til, hvem der skal løse det? Ja, det er familierne. Man starter, som I siger, ved sig selv, ikke? Og med børnene og prøver på at holde kommunikation i gang der. Og så går man videre til skolen, og der skal det også løses. Det vil sige, at vi skal have nogle knalddygtige lærere, der kan undervise børnene i, hvordan man begår sig i sådan en digitaliseret verden. Mm. Og hvad med alle dem, der ikke går i skole mere? Hvad skal vi gøre med dem? Jamen, vi har så meget erfaring fra andre, fra vores tidligere liv, ikke? Det er svært for børnefamilier. Mm. Det er der, de skal starte hos de små, der ikke skal sidde i deres iPad-verden eller i deres computerspilsverden, men skal ud og prøve at løse problemerne på andre måder. Ja, super. Det virker altså også til, at det ikke er så ringe. Så hvad siger I herovre? Det der med at starte i familien med børnene, det kan man jo i høj grad bruge i forhold til klimakrisen. Men jeg synes, det her problem, det ligger på et højere niveau. Jeg tror, vi skal op i nummer 7 og 8, kulturzonen EU eller 8 FN. Man kunne lave et nyt FN-organ, der tog sig af den teknologiske udvikling. Og så kunne du tage op og holde foredrag for dem, og fortælle dem om alt det her, og sætte fingeren på, og fordi du gør det glimrende, det er meget transparent, det du siger, og jeg synes, du er rigtig god til at udpege nogle bestemte problemstillinger. Og når du taler om sådan noget uhyggeligt noget som automatvåben, der er styret af kunstig intelligens, så er det jo noget, der ikke må gå under den politiske radar. Præcis. Og så skal du tage ind til Folketinget også og holde foredrag. Men vil du ikke ringe til dem og sige, at skal der jo. Ind så? Så hvad hedder det? I må meget gerne sende en depeche til København, ja. Så tager jeg ind og snakker med dem. Jeg har en datter, der er i Energistyrelsen. Jeg tror, jeg vil snakke med hende. Ved du hvad? Det glæder mig til. Ja. Tak. Ja. Hvad siger I? Vi siger kultur. Kultur, altså, ja. Familie og kultur. I virkelig meget kultur. Vi mangler virkelig kultur i vores land, og der kan vi bygge en masse i fællesskab. Vi fælles arrangementer og sådan noget. Ja. Og familie selvfølgelig også. Ja. Ja. Super, godt. Ja. Jamen, blandt andet det, vi sidder og gør her, gør os forberedt på, at det er vigtigheden af, at vi kommer i gang med og snakke, og vil sige, så man får tilslutning til de organisationer, der kan gøre noget, for vi som enkelt individ kan vi ingenting gøre. Vi skal have fat i EU, FN og så videre, måske menneskerettighedskonventioner. Men vi skal først have skabt en baggrund, så man ser vigtigheden, blandt andet det, du gør, og det, vi gør her. Super, tak. Skal vi se, om ledningen kan nå herover. Prøv lige at gå den anden vej rundt. Her skal vi passe på, at vi ikke vælter et vinglas, og der kan gå meget galt undervejs her. Nu tror jeg, det går. Ja. Og hvad siger I her? Jo, vi må jo først og fremmest synes, at man skal erkende, hvor stort problemet er. Fordi problemet skal løses på så lavt niveau som muligt. Mm. Det nytter ikke, at jeg siger, at min økonomi er ikke ret god, så jeg skal lige snakke med EU. Mm. Men
Det er klart, at de her store problemer, som det er her, store problemstillinger, der er man nødt til at gå op og tage fat i de store organisationer. Det kan også være, hvis det er noget her i kommunen, at så man siger til borgmesteren, du er nødt til at tage fat i Folketinget. Folketinget er nødt til at tage fat i EU. Det er lige, således at vi hele tiden kommer derop, hvor problemet kan løses. Ja, hvor der er muskler til at gøre det. Ja, lige nøjagtigt. Godt. Jeg kan ikke nå hen til jer, så hvis I gerne vil sige noget, så må I simpelthen komme herhen. Vi kan godt håbe så højt at sige, at bedsteforældrene skal starte med at sige til deres børn og børn, luk så den telefon, og lad os lave noget andet. Godt. Jeg tror, jeg alle hørte det. Ja. Det bliver man ikke særlig populær på. Jeg vil sige tusind tak til alle sammen for god indspark. Der er lige en sang til, inden vi skal hjem. Så fra Fremvirke sangbog. Så den vil jeg... Den vil jeg sætte på skærmen her. Den går også på en melodi, hvor ja, i hvert fald så er musikken ledig. Den går på den, der hedder I en sal på hospitalet. Og sangen hedder En profil på dating-appen. Og som alle meget, meget triste skillingsviser, så er det en meget lang sang. Men ligesom med den anden lover jeg, at den holder op på et tidspunkt. Så... Fik så småt og liv i tappen hos en mand på 40 år. Fik så småt og liv i tappen hos en mand på 40 år. Hun var Guds søn og smækker, havde langt og gyldent hår. Og han syntes hun var så lækker og så lille som det går. Og han synes, hun var så lækker, og så gik det, som det går. Da igen han nye bukse, og var kommet til sig selv, sagde han nu, jeg skriver flugtsing, hilsen til mit sex i vel. Sagde han nu, jeg skriver flugtsing, hilsen til mit sex i vel. Der gik ikke mange dage, før en appen sagde pling. Ses i bælget skrev tilbage, at hun savnede frække ting. Ses i bælget skrev tilbage, at hun savnede frække ting. Tænk at nogen kan være så heldig, juble manden mens han fik. Taget fotos lidt tilfældigt af sin rejste mekanik. Taget fotos lidt tilfældigt af sin rejste mekanik. Så man gik der mange nætter mellem mand og sex i vel. Og en aften så de sætter møde dato på hotel. Og en aften så de sætter, mødte dato på hotel. Og det varer ikke længe, og så søn for sex i vel. Hun har ikke nogen penge, og synes hun må sige farvel. Hun har ikke nogen penge, og synes hun må sige farvel. Ak, hvor kunne manden vide, at den smukke sexy bell var en algoritme side, ægte artificiel. Var en algoritme side, ægte artificiel. Så han overfører penge, så de virkelig mødes kan. Penge lander ingen længe hos tokete i Taiwan. Penge lander ingen længe hos tokete i Taiwan. Så han lever.
hus. Man kan opgradere sit hjerte med en chip fra Elon Musk. Man kan opgradere sit hjerte med en chip fra Elon Musk. Tusind tak skal I have alle sammen. Min ægte hustru og første ægteskab, der sidder dernede i en strivet blus, og jeg, vi var faktisk udsat for det der med bavianen. Ikke fordi der skulle med aber, men vi var, og det kommer jeg først til at tænke på nu, hvad det egentlig var, der skete, der blev lavet med os. Vi havde som så mange andre, vi var nervøs for nogle pletter på kroppen, om det skulle være modermærke kræft. Og så var vi til nogle undersøgelser, så var der en fra det parti, jeg nu er medlem af, da hun var læge ude på Bispebjerg, og så siger hun, jeg er i gang med at lave nogle undersøgelser. Hvis I vil lægge krop til, så vil det være dejligt. Og så kom vi ud på sådan et rum og blev lagt i en seng, og så fandt hun pletterne, og så satte hun noget lys på de pletter, og så slukker hun lyset i øvrigt, og lukkede døren ud over det lys, der var på pletten. Og så lå jeg der i tre kvarter til en time, kisser med hver plet. Og så sagde hun, den computer, som nu aflæser de pletter her, de pletter, I har, de er fredelige. Men de pletter, som ikke er fredelige, det kan computeren så aflæse. Så er vi fri for at skal undersøge folk på samme måde, og skære i folk og tage prøver. Man kan bare lade en computer kigge på de pletter, så kan den sige med det samme, er det farligt, eller er det ikke farligt. Så det var bare med at sige, hvordan vi også bliver brugt i den sagstjeneste. Jeg ved ikke, om det er interessant, men Lene, tak for i aften. Og jeg vil også gerne sige, at her den 7. Jeg kan godt forstå, at Vagn han ikke har lyst til at spille til de her sange i aften. Vagn. Det er jeg helt med på. Det er vi enige om. Det synes jeg også var for meget. Men den 7. der spiller Vagn til, der spiller vi julen ind sammen med... Inger Fransen, ja, jeg skulle bare lige. Og så bare for lige at lave lidt brøl mere inden julen, så den 13. Er der nogen af jer, der kan huske, hvad der sker klokken 13 den 13. Der har vi gospelkoncert her om aftenen. Bare så I ved det. Så kan vi fejre Inger Støjberg, hvis det skulle være nødvendigt. Så tak for i aften. Og jeg synes, det har været en god folkeoplysningsaften. Så sig tak til Lene for den.